Frank Holler er efterladt af sin kone Lene, der tog en overdosis piller. De første 2 måneder, 2-3 måneder, der levede man ikke. Line Rønkjær er efterladt af sin mor, der hængte sig selv. Hun traf det valg for sit liv. Jeg savner hende uendelig meget. Jeg tænker på hende hver dag. Men det var hendes liv, og jeg elsker hende og tilgiver hende. Grete Jensen er ladt tilbage, efter at datteren valgte at tage en overdosis medicin. Sad jeg med hende i 3 timer med hende i hånden. Og det er mærkeligt, at man kan bare mærke, at hun bliver koldere og koldere. Fælles for de 3 er altså, at de alle er blevet efterladt i den måske allersværeste situation. Man ved jo, at folk dør af sygdom. Man ved, at folk kan dø, når de kører bil. Man ved, at folk kan dø, når de tager i krig. Men det der med at dø på grund af selvmord, det ligger ikke ligesom i vores kultur eller i vores daglige orden, kan man sige. Det ligger heller ikke i vores opdragelse, at det er noget, man gør eller kan gøre. Så vi har ikke lært noget om det. Men fælles for Grete, Frank og Line er, at de alle, trods alt, er kommet videre med deres liv.